Eksempler og bevis på A. Hvordan man finder A og B ud fra 2 punkter for en eksponentiel funktion, og B. Fordoblingskonstanten. Sætningen for en eksponentiel funktion hedder f af x lige med b gange a i x. Forskriften findes her øverst, men den er lidt svær at se. Vi kan bestemme funktionsforskrift, hvis vi kender 2 punkter på grafen, x1, y1 og x2, y2. A findes ved at tage den x2 minus x1 råd af y2 divideret med y1, som vi er i gang med at skrive her. Og b, som vi skriver her, den findes ved at vi tager y1 divideret med a i x 1. A kommer her, x og 1. Vi vil nu lige lave et eksempel, hvor vi finder a og b. Vi har 2 punkter, og punkterne de hedder, kommer her, 2,10 og 4,40. Jeg ændrer det lige, så vi lige skriver det med normalt, i stedet for fed, så det er lidt nemmere at kende forskellen. Vi starter med at finde A. A er lige med. Så skriver vi x2, det er så vores 4-tal, så vi skriver 4 minus 2, fordi 2 det er vores x1. Så tager vi og skriver 40, fordi det er vores y2, og dividerer det med 10, fordi 10 er vores y1, og det giver så a lige med 2. Dernæst så skal vi så finde b, som er y1, det vil sige 10, divideret med 2, fordi 2 det er vores a-tal, og det er lige med 5. Nu har vi faktisk, jeg ved en fejl, det er ked af. Det skal lige huske at sættes i anden jo, fordi x1, det er jo vores total, så det er faktisk b lige med 2,5. Her ved punkterne, så skriver jeg lige, hvad det forskellige er. 2,10 er x1, y1, som vi lige skriver her, x1, y1. Så er det lidt nemmere at finde rundt i. Og vores 4,40, det er selvfølgelig x2, y2. Vi har nu fundet a og b ud fra 2 punkter, og de kan sættes ind i forskriften. Og så har vi den forskrift, vi har brug for. Vi vil nu bevise sætningen, og det er sådan, at vi skal bevise sætningerne, så opstiller vi 2 ligninger med 2 ubekendte. Og den ene ligning det er y2 lige med b gange a i x2, og den anden ligning den er så y1 lige med b gange a i x1. De 2 ligninger de vil så dividere med hinanden, og så kommer der til at stå y1, y2 divideret med y1 lige med a i x2 divideret med a i x1, fordi vores b'er går ud med hinanden. B gange a i x1, 2 og under b gange a i x1. Så, og når det så bliver divideret med hinanden, som jeg sagde før, så går vores b ud med hinanden, og der kommer så til at stå y2 divideret med y1 lige med a i x2 divideret med a i x1. Skal lige have ændret, så der står sådan der ax2.
divideret med AX1. Så. Ud fra vores kendskab til potensregneregler, så ved vi, at når to tal, der står i potens, med hinanden, må vi minus de to potenser med hinanden. Så der kommer nu til at stå y2 divideret med y1 er lige med a x2 minus x1. Fordi at vores a er jo det samme, så må vi så flytte potensen op, så der står a x2 minus x1. Nu tager vi så den x2 minus x1 rod på begge sider, så vi på den ene side kun har a tilbage, og på den anden side har vi så x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og vi har så hermed bevist vores sætning, fordi at når man finder a, så er det jo den her ligning, man skal bruge. Så er sætningen bevist. Men vi har jo kun bevist den ene sætning, hvor vi finder a. Nu skal vi så bevise den anden sætning, hvor vi finder b. Og det er jo så y1 lige med b gange ax1. Og der gør vi det, at vi dividerer med ax1 på begge sider. Så er der på vores højre side kommer til at stå b, og på vores anden side kommer til at stå y1 divideret med ax1. Fordi at når vi flytter over på den anden side, og så gange foran, så bliver det til dividere. Skriv her. y1 divideret med ax1 lige med b, og vi har nu bevist sætning for b. Fordoblingskonstanten, den findes, vil sige, t2, fordi det er fordobling, er lige med logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a. Og vi vil lave et lille eksempel på det, hvordan vi så finder fordoblingskonstanten. Vi siger, at y er lige med 16 gange 3,54 i x, og det er jo vores eksponentielle funktionsforskrift, hvor 3,54 er vores fremskrivningsfaktor, og 16 er vores begyndelsesværdi. Vi laver nu fordoblingskonstanten, logaritmen til 2, fordobling, og så logaritmen til a, som er 3,54. Og så kan vi enter og finde ud af, hvad resultatet er, og det er så 0,5483321. Jamen, nu vil jeg gerne bevise fordoblingskonstanten. Og fordoblingskonstanten, det var jo t2 lige med log 2 divideret med log a. Nu tager vi så og kigger på vores eksponentielle funktion, som hedder y2 lige med b gange a x i 2. Vi kan også bruge den anden sætning, som hedder y1 lige med b gange ax1. Denne fordoblingskonstanten ganger vi med 2 på venstre side og sætter t2 ind på højre side. Så det bliver 2 gange y2 lige med b gange a opløftet i x1 plus t2. Det er så på vores højre side af det her tegn. Da vi tidligere har skrevet, at y2 lige med b gange a i x, kan vi i stedet for y2 skrive b gange a opløftet i x2 på venstre side. Og ud fra vores potensregneregler ved vi, at når vi har to tal opløftet pludselig med hinanden, kan vi i stedet gange det med hinanden, så der så kommer til at stå a i x1 gange a i t2. Det går så ud med hinanden, altså b og ax1 går ud med hinanden, fordi det står på begge sider. Så kommer til at stå 2 lige med a i t2. Og
hjælp af vores logaritmeregneregler, så isolerer vi T2. Det vil sige, at vi tager log 2 lige med log A i T2, hvilket er det samme som log 2 lige med T2 gange logaritmen til A. Vi dividerer så med log A på begge sider, så fordoblingskonstanten T2 kommer til at stå for sig selv, og vi har så hermed bevist sætningen. Så er den bevist.